Jeg nåede det. Ja. Godt nytår til jer alle sammen. Håber, I er kommet fornuftigt ind i det nye år. Og selvfølgelig også godt. Og håber, at det nye år, der ligger foran jer, vil bringe en hel masse fantastisk velsignelse og godt med i jeres liv. Også til jer online, som ikke er her i dag. Jeg har lovet at nævne... det har jeg faktisk ikke. Jeg er blevet spurgt, om jeg vil nævne en god kammerat, jeg har, der hedder Charlie. Og det gør jeg så nu. Så godt nytår, Charlie. Han har sagt til mig, kan du ikke citere mig for noget klogt, jeg har sagt? Og det har jeg sådan prøvet at tænke efter. Og han har simpelthen sagt så meget, så jeg kan ikke bare sige en one-liner her. Det beklager jeg. Men han ser med, og det ved jeg, der er mange, der gør, og betragter sig selv som en del af vores kirke, selvom han faktisk bor på Sjælland og siger, det her, det er jo min kirke, siger han så. Og har spurgt, hvorfor bor I egentlig i Jylland? Hvad med alle os, der bor på den anden side? Så det er jo dejligt. Så tak for jer, der kigger med også. Tænk engang, vi skriver 2022. Jeg kan huske, da vi skrev 2000. Da vi gik ind i et nyt årtusindskifte, og vi tillod os, Andreas og jeg, at blive hjemme for første gang i 30 år en nytårsaften, fordi vi tænkte, vi kommer aldrig hjem. De havde varslet, at alt ville gå ned. Så vi tænkte, vi bliver hjemme. Vi blev hjemme, fordi vi tænkte, det her det bliver bare en helt særlig dag, og havde nogle gode venner på besøg. Jeg tænker, det er første og sidste gang, jeg får lov til at opleve et årtusindskifte, mens jeg er på denne her jord. Så det har jo været en særlig markering, og nu er der så gået 22 år siden dengang. Det fatter jeg simpelthen ikke. Det går stærkt i øjeblikket. Og nytår, det er jo både årets sidste og første fest. Det er en markering af en overgangssituation, vi går fra noget gammelt til noget nyt. Og nu er det jo ikke sådan, at et år kan blive gammelt så hurtigt. Men vi fejrer det alligevel. Og vi har jo hver især vores forskellige måder at møde det nye år på. Ja, der er en tradition nogle steder for, man fysisk, der jeg var sammen med en, der hoppede ind i det nye år, for ligesom at markere afslutningen af det gamle. Nogle af os, der er gamle, vælger ikke at hoppe længere, fordi vi ved ikke, hvad konsekvenserne er, når det er, at vi tager steppet ned fra stuebordet og siger, nej. Så jeg hoppede ikke. Og nogen, jeg er helt sikker på, at der er nogen, der vil med glæde træde over tærsklen til det nye år. Og så lægge alt det gamle bag sig. Men jeg tror også, der er andre, som vil ønske, at der var noget, de kunne blive ved med at tage med ind i det år, der ligger her nu. Og min titel for denne her prædiken, det er, at hvert øjeblik kan blive en ny begyndelse. Og i og med, at øjeblikket jo er ret korte, så er det jo rigtig mange nye begyndelser, vi kan træde ind i 22. Det betyder nye situationer, nye muligheder, nye udfordringer. Og selvom der igen i år, og det ved jeg godt, det her kommer bag på jer, men selv i år, så vil der være allerflest hverdage. Og selv midt i hverdagene, som jo hurtigt kan komme til at ligne hinanden, så vil der i de hverdage være masser af øjeblikke, som kan blive nye begyndelser for os alle sammen. Så det skal jo ikke overraske Gud fra, eller afholde Gud fra at overraske os, at der er mange hverdage. Rundt om kloden, så er der forskellige skikke, som man holder i hævd netop, når klokken slår de 12 slag, der markerer årsskiftet. Det her, det er interessant. I Østrig møder man ofte nytårsaften med en gris. Den kan være levende, står der. Ja, jeg har så taget min gris med i dag, fordi det er jo nytårsaften. Man kan også lave den af marcipan. Og hvis man rører ved den ved midnatstid, så bringer det held. Hvis det er en marcipangris, ikke også? Og man er i et større selskab, og alle skal røre ved den gris. Præcis. På slaget 12. I Spanien, der skal man spise 12 vindruer. En ved hvert klokkeslag, for at få sin nytårsønsker opfyldt. Jeg kan ikke lide vindruer, så jeg ved ikke, om man kan spise blommer i stedet for, eller
et eller andet. Ja, jeg kan spise dem som rosiner. Ja. Og i Italien så var der tidligere tradition for at smide gamle møbler og vaser og andet inventar ud af vinduet. Så kunne man jo også komme af med de julegaver, man har fået, så man tænkte, dem kan jeg alligevel ikke få byttet sig ud med det. Og jeg ved ikke, om der også var tradition for, at man gjorde det i andre folks hjem, når man var på besøg. Så hældte deres ting ud af vinduet. Jeg skal ikke kunne sige det. Men man er meget hensynsfuldt gået bort fra den skik. Her til lands i Danmark, så i gamle dage, så var der tradition for, at folk klædte sig ud nytårsaften og gik fra hus til hus. Og det var så i perioden helt op til Hellig Tre Konger den 6. januar. Og så, det er så sjovt, så kommer man der klædt ud, og så skal folk gætte, kan vide, hvem du er. Jamen, det er jo simpelthen for sjovt. Det må have været dengang, der var dårlig belysning og ingen gadelygter og ikke noget julelys udenfor, fordi hvor svært er det at genkende folk? Jeg spørger bare, men det er lidt sjovt. Men med alt det her sagt, så har jeg faktisk gjort status over mit eget år, 21. Og for os, for både Andreas og jeg, der var det faktisk et virkelig særligt år. Jeg vil bare nævne, der var mange, rigtig mange højdepunkter, men jeg vil gerne nævne tre af de højdepunkter, som har haft stor betydning for os, og som I som kirke, I som familie har været med til at bede for hver eneste en af de her højdepunkter. Og det første, det var ikke det første, der skete, men det første, jeg vil nævne, det er, at vi fik solgt vores hus på Fyn, og det var ikke bare sådan, nå ja, solgt. Der var også nogle komplikationer omkring det der, hvor vi virkelig var nødt til at aktivere vores tro, og Gud han var trofast, så huset blev solgt. Og det blev solgt til en bedre pris, end det, som vi måske havde regnet med. Den anden ting er, vi har købt et hus. Og vi har købt et hus derude, hvor de rigtige kristne bor. Det er jo i Tjørring. Ja. Pjat. Vi ved jo godt, de bor ude på Bassumgård, men altså. Og så fik vi, to dejlige nye børnebørn i det her år, vi er gået ud af. Hvor særligt den ene af de her børnebørn har været et barn, som har været ventet i årevis. Og det er et kæmpe mirakel, at vi har fået det her barnebarn. Så jeg vil bare sige stor tak til jer alle sammen. Fordi det her, det er noget, vi gør sammen. Og de der øjeblikke, som jeg taler om, hvor at vi slutter vores gudstjeneste af med og lige sende en bøn til Gud. De har kraft, de virker, de gør noget, og Gud han svarer os. Og nogle gange kan vi få en følelse af, at det var jo også bare, og det betød jo ikke noget. Men det gør det, fordi det, der har med Gud at gøre, det har betydning, og det har evighedsbetydning. Så jeg har besluttet mig for, at mit 22 skal præges af troen på, at Gud han formår. Jeg ved godt, I stiller jer i kø om lidt, og så skal jeg bede for alt muligt. Men husk, vi gør det sammen. Og jeg vil bede Gud om at give mig øje for de øjeblikke, som kan blive højdepunkter i mit liv. Så jeg vil ikke klæde mig ud og banke på din dør og håbe, du genkender mig, som tradition jo ellers var. Jeg kan ikke udelukke, at jeg kunne finde på det. Men i stedet så vil jeg iklæde mig Kristus. I Galaterbrevet kapitel 3, vers 26-27 står der sådan her. Gennem jeres tro på Jesus er I alle blevet Guds børn. Alle I, som er blevet døbt til at tilhøre Kristus, har iklædt jer Kristus. Hvordan ser det ud? Det er jo et malende billede, Paulus han bruger om det her med at være et døbt menneske. Han siger, at man ved dåben har iklædt sig Kristus. Jeg har taget mit rygertæppe med. Og det er helt praktisk og åndeligt, så betyder det lidt, at man tager Kristus om sig som en kappe. Det er en meget lav kappe, jeg ved det godt. Det er faktisk ikke et rygertæppe, det er mit tørklæde. Men det her med at iføre sig Kristus og lade ham være centrum i de øjeblikke, som vi hele tiden møder i vores liv. Fordi med Kristus, så kan de her øjeblikke blive forvandlende. Det kan være de øjeblikke, der gør en forskel. Og øjeblikke er jo noget af det, som vi alle sammen måske synes er træls, når der står i øjeblikket ude af drift. Så ved vi godt, at det øjeblik, det varer i al evighed. Og det er ikke nu, vi har brug for, at ting er ude af drift. I ved godt, når det står på jeres tv-skærm, og I skulle have set landskamp.
ude af drift i øjeblikket. Men jeg tænker bare et eller andet sted. Der er heldigvis andre øjeblikke, som vi kan lære noget af. I Romerbrevet kapitel 13, vers 13-14, står der: Lad os leve sømmeligt, som det hører dagen til. Hvem bruger sådan et ord? Husk at leve sømmeligt. Okay. Ikke svir og druk, så det er at ikke leve sømmeligt. Ikke svir og druk, ikke løsagtigt og udsvævende, ikke i kiv og misundelse, men iklæd jer Herren Jesus Kristus. Jeg tror, det vil være sådan her. Hvad det nye år giver dig, eller hvad det nye år giver mig, kommer i høj grad til at afhænge af, hvad jeg eller hvad du vælger at give til det nye år. For jeg tror, det er sådan her. Der ligger muligheder i at iklæde sig Kristus, som ikke findes, hvis jeg har afklædt mig Kristus. Der findes muligheder i at leve med Kristus inden for alt, hvad jeg gør, som kommer til at skabe højdepunkter i dit og i mit liv. Og det er ikke nødvendigvis højdepunkter for min skyld. Det kan være højdepunkter ind i andre menneskers liv. Og jeg var helt enig med Lars. Jeg synes, at dronning Margrethe, jeg synes, at hun var mere personlig i sin nytårstale i år, end jeg husker, hun har været før. Jeg synes, hun var nede og ramme nogle ting. Talte et sprog, som jeg synes, jeg kunne genkende omkring det her med at se sig selv i spejler andre og reflektere sig selv og sit liv i andre menneskers liv. Jeg synes, det var meget højt niveau. Har du gjort dig nogle tanker om, hvad du skal give til dit nye år? Nej, det er kun den anden. Det er også okay. Du har frem til den 6. Så er julen officielt over. Hvad er det, du skal give tid til? Er det til bibellæsning? Er det bøn? Jeg ved, vi har faste og bøn her i februar, start februar. Er det mulighed for genoptagelse af gamle venskaber? Er der mennesker, som du er kommet i tanke om hen over jul og nytår, at nej, måske skulle jeg egentlig skrive til dem. Ej, det er også pinligt. Ej, det er også så langt til siden. Måske kan det blive et øjeblik, som bliver et højdepunkt i deres liv, i dit liv. Er det et farvel til gamle og dårlige vaner? De er bare svære at slippe af med. Er vi enige om det? De der dårlige vaner, man tænker bare nogle gange. Ej, hvordan kan det efterslæb blive ved? Jeg troede, vi var færdige. Og jeg er bare nødt til at sige, at selvom vi går fra et år til et nyt år, så er der altså bare ting, der følger med. Fordi det bor i os, og fordi det er blevet en del af vores liv. Og derfor så skal vi huske at lægge noget andet til, iklæde os Kristus, hvis det er, at vi gerne vil leve et liv fri fra noget af det, som vi synes har bundet os før. Eller er det beslutninger? Er der nogen, der sidder og skal træffe beslutninger, som har vidst i lang tid, jeg bør træffe den her beslutning, men jeg har ikke gjort det endnu? Så kan det være, at det er det, du skal tage med til det nye år. At nu er det tid til at træffe den beslutning. Jeg tror, det vi ikke træffer beslutning om at ændre i vores liv, det vil jo bare forblive, som det altid har været. Er det ikke sandt? Nej. Og jeg tror, at hver eneste øjeblik, jeg træffer en beslutning, som jeg har sagt tidligere, det kan blive til en ny begyndelse. Hver eneste beslutning, jeg træffer. Og vi træffer beslutninger hele tiden. Vi tænker ikke over det, at skal jeg nu gå derhen, eller skal jeg nu gå derhen? Og bare det kan virke banalt. Skal jeg nu handle her, eller skal jeg handle der? Og nogle gange træffer vi en anden beslutning, og så sker der noget i den beslutning, fordi vi pludselig møder et menneske, som vi måske ikke havde forventet at møde. For det er faktisk ikke der, vi plejer at handle, eller hvad det nu kan være. Men den beslutning kan jo blive et øjeblik i mødet med et andet menneske. Og et øjeblik, det er et kort tidsrum eller et tidspunkt, der rummer en stor oplevelse eller et højdepunkt. Og til trods for, at øjeblikke er korte, det var derfor, det hedder et øjeblik. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, at studiefolk, fordi man blinker jo hele tiden sådan et øjeblik, de blinker nærmest ikke. Hvis du kigger på dem, så kan de simpelthen styre det her, og så er der andre der. Og det bliver sådan lidt forstyrrende, ikke også? Så et øjeblik er jo mega kort tid. Men det kan alligevel præges af længerevarende og måske evig betydning. Da jeg som barn besluttede mig
i et øjeblik for, at jeg ville tage imod Jesus, så kom det til at have en betydning for resten af mit liv. Det vidste jeg ikke på det tidspunkt, men det kan jeg se i dag. Se at holde op. Vi samler på de øjeblikke, som vi finder i øjenkontakt til et andet menneske. Er det ikke rigtigt? Går forbi et sted, så er der lige en, der kigger op, og så får vi lige øjenkontakt, og det kan gøre noget for os. Det er ikke sikkert, det er nogen, vi kender. Det er ikke sikkert, det er nogen, vi møder igen. Men der sker bare lige noget i det øjeblik. Det kan være i et møde med Gud. Det kan være en søndag formiddag. Det kan være en tirsdag derhjemme. Det kan være i netværksgruppen. Så er der lige et øjeblik, hvor vi bare mærker på en særlig måde, okay, det her, det var Gud. Okay, her talte Gud til mig. Er det så, fordi Gud ikke er der alle de andre tidspunkter? Nej, det er, fordi vi får øje på, der var lige noget der. Det kan være et øjeblik, en lyd. Pludselig er der en lyd, som minder os om et eller andet. Wow. Eller det kan være en duft. Det kan være en sms, der tikker ind med en overraskelse. En, man mindst måske ikke havde forventet noget som helst fra. Og i det øjeblik, så skabes der bare noget. Det kan være en samtale. Det kan være et øjeblik, hvor ens barn gør noget for første gang, som man gerne vil genskabe igen. Hvorfor er de her øjeblikke betydningsfulde? Det er fordi, de kan have en påvirkning på vores liv, som kommer til at præge både resten af vores dag, men også resten af vores uge, men særligt resten af vores liv. Jeg tror, min største udfordring, fordi jeg har haft masser af de her øjeblikke, hvor man har været i en særlig samtale, det kan være med hvem som helst, det kan være en kollega, det kan være en familie, det kan være en fra menigheden, haft samtale, bare sådan stået og snakket, og så har man fået den der følelse af, det her, det er noget særligt lige nu. Og det er en god følelse. Det er rart at have den her følelse af højdepunkt og glæde og forbundethed i sit liv. Og min største udfordring er, at jeg vil rigtig gerne nogle gange prøve at genskabe det her. Har I nogensinde prøvet at være på lejr? Det er sådan noget spejder gør, og det gjorde man også tidligere. Men I har prøvet at være på lejr, ligge i telt og sådan nogle fjollede ting. Hvor der bare sket noget særligt, så skal man på lejr igen, og så prøver man lige sådan, måske kan vi skabe den samme følelse igen. Og det kan man bare ikke. Fordi det lige præcis er øjeblikket. Og det ved jeg er min helt store udfordring. At jeg vil rigtig, rigtig gerne prøve at genskabe det, der var særligt, det, der påvirkede mig på en særlig måde, og ved du hvad, det kan bare ikke genskabes. Og jeg tror, at i forsøget på at genskabe, så frarøver jeg mig selv den nye mulighed, der ligger i de nye øjeblikke, der kommer. Fordi jeg har en forestilling om, det skal se sådan her ud, det skal mærkes sådan, det skal lyde sådan, det skal føles sådan. Og så kommer Gud på en helt anden måde, og det ser jeg ikke, fordi jeg har travlt med at genskabe den gode følelse fra sidste gang, vi mødtes. Altså jeg mener, da jeg mødte Andreas første gang, ikke mødte ham første gang, fordi han var jo lidt langsom. Cirka 2 år, jeg siger det bare. Det var et langt øjeblik. Men første gang, da vi var blevet kærester, og jeg skulle møde Andreas, og jeg tænkte, bare han ikke tager den jakke på, som han så havde taget på. Det var bare et helt særligt øjeblik, og det har jeg aldrig kunne genskabe igen på samme måde. Fordi det var bare særligt lige der at møde Andreas, efter vi var blevet kærester. Han havde spurgt, om jeg ville gifte mig med ham, ellers havde jeg da ikke mødtes med ham. Det kan I da nok regne ud. Ja, det er 2 største øjeblik at spørge om. Det gjorde det ikke, Andreas? Seriøst? Første dag, så spørger han mig efter 3 timer, om jeg ville gifte mig med ham. Hvad tror I, jeg svarede? Jeg ventede i 2 år. Hallo. Bare roligt, det er ikke sådan, man skal gøre det. Det var bare et øjeblik, det her skete, så lad være med at gå ud og gøre det samme. Hej, skal vi? Nej. Så det at iføre sig Kristus for mig betyder at skabe rum for betydningsfulde øjeblikke. Og jeg vil lige nævne 5 punkter, som jeg tror kan være rum, kan være steder, hvor Gud han kan møde os på en helt særlig måde. Den første, det er, at vi læser om disciplerne, at de bliver fyldt med Helligånden. De venter, de har ventet længe, det har været mange øjeblikke af fortvivlelse og,
og hvad gør vi nu? Og så pludselig så kommer Helligånden, og så står der efterfølgende om dem, disciplerne i det hele taget, at de holdt fast ved. Og noget af det, de holdt fast ved, det var, den første ting, det er, at de holdt fast ved dåben. Den anden ting er, at de holdt fast ved Bibelen. De holdt fast ved nadveren. De holdt fast ved bønden. Og så holdt de fast ved fællesskabet. Og det her, det tror jeg, det er jo ting, som vi holder fast ved som kirke. Fordi vi anerkender, at det her er øjeblikke, der kan blive livsforvandlende for os alle sammen. Vi holder fast allerførst ved dåben. Det nye liv i Kristus. Det er ikke længere mig, der lever. Men Kristus, han lever i mig. Dåb i Helligånden. Det vil sige så oplevelsen af at tage afsked med noget gammelt. Oplevelsen af at få nyt liv. Oplevelsen af at få lov til at mærke Gud på en helt særlig måde og gøre op med ting, som vi ikke længere ønsker skal være en del af vores liv. Så dåben er vigtig for os. Bibelen, ordet. Hvor lærer jeg Gud at kende? Det gør jeg gennem ordet. Hvor læser jeg om, hvad Gud siger om mig? Hvordan finder jeg ud af, hvad Gud synes om ting, som jeg står i? Hvor kan jeg få svar på de spørgsmål, som jeg har? Det kan jeg ved at læse i ordet. Og hvis jeg gør det her til mit daglige liv og læser ordet, så har Gud jo mange øjeblikke, hvor han kan tale til mig. Kan Gud ikke tale til mig uden gennem ordet? Det er jeg helt sikker på, han kan, for det har han jo gjort før med mennesker, der ikke kendte ordet. Men når nu vi har fået muligheden for at læse ordet, så lad os bruge muligheden til hele tiden at blive klogere og bedre og få mere at vide om Gud og om hans kærlighed til os. Fordi vi hører så meget andet i dag. Der er så meget andet, der taler. Der er så meget andet, vi læser. Der er så meget andet, vi ser. Så vi bør, hvis vi gerne vil have øjeblikke, læse Guds ord. Prøv at bed om åbenbaring. Gud, du må give mig åbenbaring. Du må vise mig, hvad betyder det her. Og det fantastiske ved Guds ord er, at selvom du har læst din Bibel fra ende til anden i løbet af sidste år, så når du starter på at gøre det igen i år, så vil der være noget, der er nyt hele tiden. Det er ikke som at læse en bog, hvor man pludselig tænker, nå, den har jeg læst. Og så er overraskelsen over. Sådan er det ikke med Guds ord. Han overrasker der, hvor man mindst venter det. Ej, det har jeg læst 40 gange. Det har jeg aldrig set før. De må have skrevet om, fordi det bliver levende, fordi Guds ord er levende. Nadveren, som vi også praktiserer og har her i kirken hver anden søndag i måneden, der har vi, er det ikke rigtigt, hvad jeg siger, den anden søndag i måneden? En gang om måneden, undskyld. Den anden søndag hver måned har vi nadver, det var det, jeg ville have sagt. Og det er jo en konstant påmindelse om, at jeg ikke behøver at leve mit liv i egen kraft, fordi det ved jeg godt, det går ikke særlig godt. Men i stedet for, så kan jeg blive mindet om, at der er en, der har taget al min skam, al min skyld, al min bitterhed, alt det, som jeg ikke selv har lyst til at leve i, det er der en, der en gang har betalt prisen for at jeg kan leve i frihed. Derfor så fejrer vi nadveren, fordi det her, det er mega vigtigt. Det er jo essensen i evangeliet. Det er, han tog min straf, for at jeg kunne gå fri. Og ved du hvad? Del endelig nadver med dine venner, når du er derhjemme. Der er ikke nogen, der siger, at man kun må gøre det én gang hver måned, eller man må gøre det ved særlige lejligheder. Du må gøre det lige så ofte, du har lyst til, for at minde dig og dine venner, din familie, dine børn om. Prøv at tænke, hvad Gud han har gjort. Der er noget helt specielt ved det her. Jeg har masser af bibelvers, dem må I få en anden dag. Bønden. Hold fast ved bønden. Hold fast ved at mødes her hver eneste søndag og sammen bede for mennesker. Bede for situationer, bede for hvad det måtte være og opleve, at Gud han griber ind. Jamen Gud han griber jo ikke altid ind. Det bliver jo ikke altid sådan, som vi beder om. Men skal det fraholde os fra håbet om, at Gud vil svare på vores bøn, så er svaret nej. Jeg vil hellere leve et liv med bøn, hvor at Gud ikke svarer mig, end leve et liv uden bøn. Fordi bøn, det er kommunikation med Gud. Det er fællesskab med Gud. Det er relation med Gud. Det er der, hvor jeg kan sige til Gud, tænd ild fra himlen. Og det har Gud aldrig svaret mig på. Jeg har faktisk nogle gange sagt, jeg kom til at sige det højt
til et afdelingsmøde. Hvis du har overvejet Gud at hente os, så gør det nu. Og så blev der sådan lidt, hvad sagde hun? Ej, jeg mente det selvfølgelig ikke. Det bliver sjovt den dag, det sker. Nej. Så fællesskabet, vi kommer også til at have, vi har bedeuge her i januar med masser af andre kirker. Deltag i det, fordi det gør virkelig noget ved os, når vi henvender os til Gud. Og hvordan ser bøn ud? Ja, men jeg kan ikke bede de der fine bønner. Har Gud bedt os om det? Gud har bedt om, at vi åbner vores hjerter og taler med ham om det, som er svært, det, som er sjovt, det, som er grimt, det, som er pænt. At vi siger, Gud, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det her, så jeg beder dig om at hjælpe mig. Vis mig, når nu jeg læser i dit ord, hvad vil du sige om det her, Gud? Der er mange spørgsmål, men der er lige så mange svar. Og så den sidste ting, som jeg nævnte, det var fællesskabet. Kirken, relationer, familie, venner. Jeg har sagt det her sikkert før. Vi er så privilegerede, kan jeg godt fortælle jer som kirke, at vi har hinanden. Det er hver eneste uge at kunne gå ind i et hus og møde mennesker, der vil stå sammen med en, mennesker, der elsker en, mennesker, der udholder en, hvis det er nødvendigt, mennesker, som vil hjælpe til, mennesker, som møder dig med smil, med venlighed, med varme. Det er en kæmpe gave i forhold til mennesker, der aldrig nogensinde har et fællesskab at være en del af. Og vi vil gerne være en kirke, der inviterer flere ind i vores fællesskab, fordi vi har plads til flere, og vi har lyst til flere. Fællesskabet, det er virkelig en gave. Kæmpe gave. Så jeg tror, at de her anbefalinger, som jeg har nævnt kort om, hvad vi bør holde fast ved, det her, det kan blive øjeblikke, som kan blive et højdepunkt. Vi sad her nytårsaften og så forskellige lovsange, ikke fordi vi er specielt heldige, men fordi at dem, vi holdt nytår med, de har ikke andet musik. Nej, det passer ikke. Sådan, ja. Man sad og så nogen, og jeg er bare nødt til at sige, der opstår seriøst øjeblikke, når man sidder og lytter til det her lovsang. Og ser andre kirker, der bare er tusindvis af mennesker, der tilbærer Jesus. Og sidde der og blive ligesom svundet ind i denne her følelse af, det er vi der med til. Vi er der jo. Det er fantastisk, og det gør bare noget. Det gør noget ved os som mennesker at fylde det rigtige på os. Meget profetisk. I Kolossenserbrevet kapitel 2, vers 7-10, så står der sådan her. Stå fast i troen og søg jeres åndelige næring og styrke fra ham, sådan som I har lært, og vær altid fyldt med tak til Gud. Pas på, det er ikke mig, der siger det, det er Paulus, der siger det. Pas på, I ikke bliver fanget ind af forførende filosofier, indholdsløse ideologier, der ikke er baseret på Kristus, men på menneskelige traditioner og religiøse regler. For i Kristus er hele Guds væsen åbenbaret i menneskelig skikkelse. Og alt, hvad I har brug for, kan I få fra ham. Det er da et bibelvers, der er værd at træde ind i 2022 med. Alt, hvad vi har brug for, kan vi få fra ham. Amen. Så det, vi tager med ind i 2022, det vi lægger til af tid og liv, det er det, vi vil få tilbage. Jeg er slet ikke i tvivl om, jeg kender mig selv, og jeg ved, at jeg vil fejle i løbet af 2022. Også med de beslutninger, som jeg har truffet. Jeg har faktisk ikke truffet nogen endnu. Andet end at jeg vil iklæde mig Kristus. Jamen, jeg bruger tid i starten af det nye år på at bede og spørge Gud om, hvad er det, der... Jeg siger bare, min chef skrev til mig her i før jul, hvad er det så, du skal arbejde med i 22? Jeg ved ikke, om det er, fordi hun havde gode forslag til, hvad hun synes, jeg skulle arbejde med, men jeg plejer gerne at sige, hey, i år så skal jeg arbejde med, det kan være min dømmekraft, eller det kan være at være mere venlig, eller hvad det nu kan være. Så jeg kommer til at spørge Gud om, hvad er det, jeg skal fokusere særligt på omkring min karakter her i 22? Og hvis du sidder og tænker, det har vi da aldrig bemærket, at der er noget, der er blevet anderledes, så er det ikke rigtigt.
Måske skulle jeg arbejde med det i 22 og være sandru, sandfærdig. Men jeg ved, at selvom jeg træffer beslutninger, selvom jeg bestemmer mig for, selvom jeg sammen med Gud lover, at det er det her, jeg vil arbejde på, så kommer jeg til at fejle. Igen og igen og igen. Jeg ved det. Fordi sådan har det været. Og det er ikke fordi, at jeg så er et dårligt menneske, men fordi sådan er det at være menneske. Så glemmer jeg øjeblikkene, prøver at genskabe dem selv. Forstår ikke, at det var en ny begyndelse, men følte, at det var noget andet, end det Gud han egentlig gav mig. Nogle gange ligner en ny begyndelse for os, ikke en ny begyndelse, men afslutningen på noget, vi faktisk ikke var villige til, egentlig helt at aflægge os. Så jeg vil prøve, fordi at det er hos Gud, jeg kan få det, jeg har brug for. Og det skal være min opmuntring til jer i dag. Jeg vil opmuntre jer alle sammen, også alle jer, der ser med online, til at bruge tid på de her 5 punkter. Bønden, nadvaren, dåben. Og så kan du sige, at jeg kan ikke blive døbt igen og igen. Men stadigvæk værdsætte, hvad dåben har betydet for os som mennesker. Deltag i andre menneskers dåb med lige så stor begejstring over, at de har valgt at give deres liv til Jesus. At de har valgt at aflægge sig noget. Lad os fejre det. Lad os blive gode til det her. Og så giv opmærksomhed. Brug tid på det her i forventning til at tro på, at der kan opstå specielle øjeblikke, hvor der kommer noget helt unikt, og noget nyt udfolder sig. Jeg er slet ikke i tvivl om, og det her har været et højdepunkt for mig, da Lars tilbage i Under Himmelske Dage inspirerede os alle sammen til at gå med. Og vi vil gerne gå med der, hvor troen den er. Jeg vil i hvert fald gerne følge efter der, hvor jeg kan se, at troen bærer. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at det har været et øjeblik, Lars har siddet derhjemme og tænkt, vi skal da lave et show ude i boksen. Og så tænkt, nu. Og så er der det øjeblik blevet delt med nogen, der har sagt, det er den bedste idé, vi har hørt i mange år. Der er sikkert også nogen, der har sagt, ho på. Men den inspiration og tro på de øjeblikke, hvor Gud taler, fordi det er sådan, vi oplever, at Gud taler, det er i øjeblikke, gør det her. Og vi tænker, jeg vil gerne have skrift på væggen. Det må godt vare lidt længere tid. En stjerne på himlen. Der må godt ske noget mere. Der må godt være lidt større. Stå hej, hvis du skal tale til mig, Gud. Men Gud, han er der i øjeblikkene. Han er der i nuet lige her og siger, Lene, hvem det nu kan være, gør det her. Gør sådan der. Ring til ham. Sig det til hende. Gå hen og sige til dem. Så min mand, han er god til det her med at sige, han sagde til en ung pige i bagerforretningen, og du er godt nok charmerende. Hun var mega skilleret. Ej, hvor er du charmerende, siger han til hende. Så det er et øjeblik, du ved af, hey, sig noget pænt til folk, og hun har sikkert tænkt, ja. Men vi ved ikke, hvilken betydning det har haft for hende efterfølgende. Fordi vi behøver ikke at vide, hvad der ligger på den anden side af vores øjeblik. Vi behøver ikke at få en tilkendegivelse af, det var rigtigt gjort, fordi vi må tro på, det var Gud, der inspirerede os til de øjeblikke. Og han er med i dem. Så bed om, at Gud må give dig åbenbaring. Og at alle de her ting, de må rumme mere end forrige år. Prøv at høre, vi har om et øjeblik, så har vi nye bygninger. Det skal ikke komme bag på os. Vi skal være klar til det øjeblik, hvor vi skal indvie vores nye bygninger. Og fejre, at Gud har været trofast. På en måde, som går langt over, hvad der er nogen af os, der har forstået. I forhold til, at vi for år tilbage i et øjeblik troede, at vi havde nye bygninger, som forsvandt mellem fingrene på os. Fordi Gud havde et bedre øjeblik til os. Fordi Gud havde noget endnu bedre i vente for os. Så vi skal også være villige til at give slip på nogle af de øjeblikke. Vi skal gøre det, vi beder sammen. Og vi må gerne lukke vores øjne, vende os mod Gud. Og det, jeg bare kunne tænke mig at kaste ud som et spørgsmål til, hvem det end måtte være, jer, der er til stede her, folk, der sidder online. Hvad ønsker du at bringe til det nye år? Hvad er det, der skal træffes beslutning om at bringe med ind i det nye år? Er det tid? Er det opmærksomhed? Er det
ny overgivelse til ordet, til bønden, til kirken? Er det frivillighed? Hvad er det, der skal bringes med ind i det nye år? Og måske siger du, at jamen, jeg kender slet ikke Gud, ham, altså, jeg ved ikke engang, hvem han er. Men det kan også blive et øjeblik af betydning for dit liv. Fordi Gud, han er nærværende. Vi skal bede sammen. Himmelske Far, tak fordi at vi kan mere end noget andet bare indvie os for det her nye år, far. Lad 22 blive et mærkeår i vores liv og i vores kirkes liv. Ikke for vores skyld, far. Ikke fordi det skal have større betydning for os, men fordi vi tror på, at dit kald til at række ud, dit kald til at nå mennesker, er et kald, der er større end det, vi hver især kan løse. Så derfor skal vi løse det sammen, far. Tak fordi at du vil give os øjeblikke igen og igen og igen, hvor at dit nærvær, far, din tale, din kærlighed, din fred, din ånd, far, er til stede og er med til at påvirke de her øjeblikke. Tak fordi du giver os mulighed for at endnu mere måske indsigt i og forstå de øjeblikke, og være villig til at gribe dem, når de er der, Gud. Vær villig til at sige, så er det nu, jeg gør det her. Så er det nu, jeg siger det her. Så er det nu, jeg ringer. Så er det nu, jeg møder et andet menneske, Gud. Tak, fordi vi må blive bevidste om, at hver gang der er et øjeblik, så kan det blive begyndelsen på noget helt nyt, far. Et nyt venskab. En ny relation, far. Det kan blive starten på noget, der har været brudt, som bliver genoprettet, far. Tak, fordi at du vil give os noget til det, Gud. Bed om, at du vil inspirere os alle sammen til at søge dig, far. Søge dig for det her år. Og spørge dig om, hvad er det specifikt, far, som jeg skal give tid til i mit liv, far. Tak for din nåde ind over vores liv. Og tak fordi, at vi kan iklæde os Kristus. Og tak fordi, at dit ord siger, at du vil give os det, vi har brug for. Det takker vi dig for i Jesu navn, far. Amen. Vi skal fortsætte med at tilbe og siddende. Men lad det her blive et øjeblik, hvor Gud kan møde dig igennem tilbedelse og igennem sang. Og så er der forbøn efter mødet, hvis der er nogen, der har brug for det. Så er I velkomne til at komme herop. Fortsat godt nytår, Gud velsigne jer.